Ja, velkommen tilbage her på den gamle malerifabrik. Jeg er ikke død alligevel, jeg sidder her og drikker økologisk hvidvin i min have, og jeg vil sige, jeg er jo utrolig mange tak til de mange, som har været bekymrede for mig i anledning af mit hjertetilfælde her, og sendt mig utrolig rørende beskeder over Facebook. Jeg vil også sige, at den der kampagne med dø i eget hjem, sådan set, selvom det er dejligt at komme hjem, så vil jeg nu alligevel sige, at den er lidt misforstået. Det danske hospitalsvæsen, det fungerer helt fantastisk, når det får lov til at få sig ud, som det har gjort i mit tilfælde her. Og jeg kan varmt anbefale at benytte sig af det. Så vil jeg øvrigt også benytte lejligheden til at ændre dataerne i min biografi, hvor der plejer at stå født 1940, og så ikke andet. Jeg skal for fremtiden stå født 1940, død 2022, men derefter genopvækket fra de døde skål.